Vi har netop lanceret vores nyeste Galaxy S21, og jeg glæder mig til at unboxe og fortælle om de største nyheder på Galaxy S21. Skulle jeg fremhæve mine yndlingsfeatures på Galaxy S21, vil det blive 120 Hz skærm, den nye processor og muligheden for 5G. Og når vi kigger på kameraet, så har den jo også fået en overhaling der. Og funktioner som 8K video eller bare 64 megapixel, når du tager billeder, giver en helt ny dimension til kameraet. Så uagtet om du er en glad amatør som jeg selv, eller du er helt vild med at tage billeder, så får du altså mest muligt ud af Galaxy S21 i et lille og kompakt format. Så vil du gerne vide mere om Galaxy S21, så følg linket her i opslaget.